Venstre har en plan for Danmark, der er lige så enkel, som den er vigtig. Vi skal flytte tusinder fra passiv forsørgelse og over i arbejde. Og vi skal flytte milliarder væk fra overdreven udviklingsbistand og en forfejlet udlændingepolitik og bruge pengene på danskernes velfærd. På den måde sikrer vi Danmarks velstand og velfærd for fremtiden. Venstre vil sænke skatten i bunden og sætte et loft over kontanthjælpen. Vi skal have flere danskere i arbejde og færre på overførsel. Så enkelt er det. Det kan vi få, hvis det er mere attraktivt at arbejde og mindre attraktivt at være på kontanthjælp. Venstre vil sætte ydelser til flygtninge ned på SU-niveau. Så gør vi det mindre attraktivt at søge til Danmark, og vi sparer penge, vi i stedet kan bruge på sundhed og ældre. Derudover vil Venstre afsætte en større del af udviklingsbistanden til hjælp i nærområderne, så vi hjælper flere. Venstre vil investere 16 milliarder mere i sundhed og ældre, og spare pengene på en overdreven udviklingsbistand og en forfejlet udlændingepolitik. Så kan vi få patienterne væk fra gangene. Så kan vi nedbringe ventetiderne i hele Danmark og sikre vores kræftpatienter hurtigere behandling. Og vi kan give alvorligt syge patienter en patientansvarlig læge, så de ikke bliver kastebold i systemet. Den samlede regning for vores udlændingepolitik er nu 1 milliard højere, end da jeg var statsminister. Antallet af asylansøgere er firedoblet. Antallet af familiesammenføringer er fordoblet. Og næsten halvdelen af dem, der er i Danmark med ikke-vestlig baggrund, er på offentlig forsørgelse. Derfor har vi brug for en helt ny udlændingepolitik. En politik, hvor vi med den ene hånd byder velkommen til Danmark for dem, der kan og vil, dem, der vil bidrage til vores samfund. Og med den anden hånd lukker for dem, hvor risikoen er alt for stor for, at de bare havner på passiv forsørgelse. For fremtiden, så skal vi åbne Danmark for dem, der kan og vil, men lukke Danmark for dem, der ikke vil. Private arbejdspladser, det er selve forudsætningen for, at vi kan have det velfærdssamfund, vi alle sammen holder så meget af. For det er jo derude på de private arbejdspladser, at velstanden skabes. Og uden velstand, ja, så har vi ingen velfærd.